Vi skal kigge på eksponential- og logaritmefunktionerne e i x og ln x, altså de naturlige eksponential- og logaritmefunktioner. Vi har jo en eksponential funktion. Eksponential funktion. Den hedder jo formen f af x lige med a i x. Den ser sådan der ud generelt set. Og vi har tidligere kigget på den, der hedder f af x er lige med 10 i x. Men man kan jo finde, der findes jo mange logaritme eller eksponentiale funktioner. Nemlig for hvert grundtal, vi har her. Vi kan have 2 i x, 3 i x, 4 i x, eller hvad vi nu har lyst til. Og den her, den har jo så en invers, som hedder log x, og hver af de her eksponentiale funktioner, de har sådan en invers funktion, som er en logaritmefunktion. Og dem findes der uendelig mange. Det vi vil gerne vil finde, det vil vi vil gerne finde den logaritmefunktion, nej, eksponentialfunktion. Nå, finde den eksponentialfunktion. Finde den eksponentialfunktion, der har hældning, der har hældning af tangenten. X lige med 0, der er 1. Så vi vil altså gerne have, at f mærke af 0 er lige med 1. Sådan en vil vi gerne finde. Og vi kan prøve at kigge på et par stykker. Hvis vi nu tegner den ind, så kan vi måske få en idé om, hvad det er, vi leder efter. X og y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minus 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minus 10. Hvis vi kigger på den funktion, der hedder f af x lige med 2 i x, ja, så vil den som alle de andre eksponentiale funktioner går igen 0,1 og igen 1,2. Så den vil se cirka sådan der ud. Hvis jeg forsøger at skitsere den, så er det sådan noget som det der, det er 2x. Og den vil så selvfølgelig heller ikke ramme x-aksen, men komme tættere og tættere på den, og så vil den stige sådan der. Vi kan også prøve at tage den, lad os bare kalde den g af x, der hedder 3x. Den vil så på en tilsvarende måde, skal vi prøve at tegne den med. Den vil så gå igennem 1 også, som den anden, og så vil den gå igennem 1,3. Det vil være cirka der. Så den vil altså stige sådan der. Det er 3x. Hvis man prøver at regne f-mærke af 0 ud, man kan jo prøve at definere den der, og så kan man prøve at finde f-mærke af 0, så viser det sig, at den er 0,69. 3,1, hvad jeg prøver at gøre det. Vi prøver at gøre det samme med g. G mærke af 0. Den giver 1,09. 3,6. Så den der, den har en hældningskoefficient for tangenten i 0, der er under 1. Den der har en, der er over 1. Så det vil sige, vi skal altså finde et tal, der er åbenbart et grundtal her a, der ligger mellem 2 og 3. For at vi får den rigtige. Så det vil sige, at grundtallet må ligge mellem 2 og 3. Og det viser sig, at det er et irrationelt tal. Så den og det viser sig, at det bliver et irrationalt tal,
sådan lidt ligesom pi. Pi, det her, det er jo 3,1415, og så kan man blive ved med det, der er uendelig mange decimaler. Det vil det også være i det her. Og det tal, det kalder vi for e, og det er e, det er lige med 2,718, så vidt jeg husker. Hvis vi skal have lidt decimaler med, jo, det er rigtigt, og så kommer der altså uendelig mange decimaler nedad. Og det kalder man for Eulers tal. Så det er altså vores grundtal. Så det vil sige, at vi har altså en eksponentiel funktion. Definition. Vi kan skrive op den eksponentiel funktion. Eksponentiel funktion. Hvis tangenthældning i x lige med 0 er lige med 1, kaldes den naturlige eksponentiale funktion, og den skrives f af x lige med e i x'te, eller nogle gange er der også, bliver den også skrevet som f af x lige med e xp af x. Det var ikke særlig kønt. Nogle gange skriver man det også med bogstaver, sådan her, e xp parentes x. Så det er altså vores naturlige eksponentiale funktion. Den kan vi prøve at kigge lidt på. Lidt ligesom med den, vi kiggede på 10 ekstra, så vil den også have en invers funktion. Den kan vi prøve at skitsere. Så man kan hellere lave et nyt koordinatsystem for at tegne den. X og y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minus 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minus 10. Den vil altså gå igennem 0,1, ligesom de andre, og så vil den ved 1, der vil den så gå igennem 2,718, og det er sådan cirka det her, ikke? Så hvis vi skal tegne den, så kommer jeg så her tættere og tættere på x-aksen, jo længere vi går ud den vej, og så stiger den op her. Så det her, det er altså f af x lige med e i x'te. Den kan vi også spejle her i vores linje, y lige med x, ligesom vi gjorde med den anden. Og så vil vi altså få også en funktion, der vil gå igennem 0,1,0, og så vil den komme tættere og tættere på y-aksen hernede, og den vil vokse op her, sådan at den ude i 1,2,7, der vil den give 1. Så det vil være cirka der, tror jeg. Og så vil den vokse så langsomt op. Den funktion, der er den inverse, altså som er spejlet i den her linje, den vil vi, kan vi kalde for g af x, og den kalder vi for ln til x. Og ln til x, kaldes den naturlige logaritmefunktion. Og på samme måde som vi har for den på 10 i x'te og den titals logaritmefunktionen, så har vi også her, at der gælder, når de er, vi har, at e i x'te og ln x er hinandens inverse funktioner. Og det betyder, at
E opløftet i LNX giver X, så det vil sige, E og LN går ud fra hinanden, så at sige. Og der vil også gælde det omvendte, at LN til E i X'et, der vil de også gå ud fra hinanden, og det vil også give X. Så det er det, vi forstår ved, at de er hinandens inverse funktioner. Ja, vi har måske også lige en lille ting, som jeg brugte herovre, nemlig at LN til 1 er lige med 0, og vi ved, at LN til E er lige med 1, ligesom vi ved, at E i 0 er lige med 1, og vi ved, at E i første er lige med 1. Ja. Yeah.